Den er også fin, hva? Nej. Den første New Yorker øl, Ulriksen, så hedder det... Skål. I can see it in your eyes. I can see it on your face. And in that nervous smile you've got. I should have known it. I should have seen it coming. Og jeg har ikke prøvet noget på endnu. Blind Tiger på Bleecker Street. Stadig i Greenwich Village. Stadig i Greenwich Village. Ja. John's Pizza lige derovre. Det er lige der, ja. Og det er så åbenbart en vin- og ølbar, så man kan ikke få drinks. Så det er blevet til en bot igen. Igen. Skål. Så er så meget bare, ja. Der bliver vi nok nødt til at gå over lige at få en enkelt. Du var her med Innocent Blood dengang, ikke? Ja. Jeg stod lige udenfor og fik taget bandbilledet. Godmorgen, så er det dag 2, som vi ellers pikler over i Sterling Sound om et par timer og mastererer vores album. Og så er pladen færdig, så mangler den kun indpakning, cover og artwork og alt det der, som nu ligesom gør det helt lækkert at prikke over i. Nu er det jo ikke for at fremhæve forskellen eller noget, men jeg tager en stak pandekager og nogle french toast og Ulriksen, zoom lige på din egen. Hvad fanden er det der for en gang, kan I få det? Det er rock and roll. Så er vi ude. Klokken er... Hvad er klokken? Det er 7:08, ikke? Og vores hotel er... Lige der på hjørnet. Lige der på hjørnet er det rigtigt. Ja, så skal vi op til Sterling Sound nu her, hvor jeg har siddet hele dagen og mastereret, og til alle jer teknikere derude, han har ikke en magisk maskine, han har bare virkelig gode ører, det er meget irriterende det her. So, this is it for us.
more undercover dinners. No more secret phone calls. Let's stop pretending for once. We try, we fail, we learn. True love can grow for nothing. It's like we all now have opened up. Girl, I'm never gonna forget. You really take my breath away. I never wanted this to stop. And you will always be the only one. The only one. Ja, jamen, mens at Georgie Boy, han lige ender noget frisk kaffe til sig selv, og lige overfører nogle filter og noget for mig, så kan vi lige tage en lille tur. Og alt sammen kan man sådan set næsten købe, hvis man har råd. Og nu her til alle de der tekniknørder igen derude. På nær den her sorte bandit. Og til Rasmussen og igen alle andre teknikere. Så hele det her sådan konsolsystem, der hedder mod eller mute. Det er både den her og den der, og så en boks derovre i bunden. Og det er selvfølgelig sådan noget custom bygget stads, som man ikke kan få lov til at købe. Og det er den, der kasser noget, som den kan hæve left-right uden at pille ved center og sådan noget. Den kan hæve guitarer og korstemmer uden at pille ved center. Det er meget irriterende, fordi det lyder også selvfølgelig pis godt, ikke? Stop, and you will always be the only one. Når man får lavet CD'er på støvningssavn, så sætter sådan her ud bagefter. Det er simpelthen master CD'er, det her, ikke? Det var hårdt i går. Det var sjovt i går. Så med lidt tømmermænd og lidt god vilje, så op og kigge på Empire State. Og så skal vi ud og være lidt turister, skal vi ikke det? Skal der panoreres, Ulriksen? Nakken godt tilbage. Vi bliver så derop nu. Nu flyver vi lige lidt her. Åh, så kigger vi. Vi får Hard Rock. Sådan her skal Hard Rock altså se ud. Ikke det der fesen nede i København. På Houston og skal ned og spise forhåbentlig på noget af Katzes delikatesse. Der er den sgu. Hvad vil vi bestille? Vi bestiller 2 bowls of chili. Og så skal vi have en kold øl. Ja, kold øl. Så er vi simpelthen at spise chili. Vi filmer igen med dem. Og det kan de rent faktisk godt finde ud af, de her sataner. Mm. Og meget godt krudt i. Det er dejligt. Og der hænger pølser i baren. Der hænger pølser i baren, og super fed stemning herinde. Det er der faktisk. Så sidder vi på Magis Pop og er gang med at få en lille restitutionsøl. Vi har lige været på en ganske underlig cykeltur rundt i Central Park. A guitar like this, when you take it home, nobody has a guitar like this. It's like unique and special. It's good.
Så er det fredag morgen her i New York City. Der er ved at blive pakket og badet og i orden de sidste ting. Men ja, det bliver vi modigt. Farvel til New York. På gensyn. Det har været en fantastisk tur. Tak. Nu sidder vi, hvor det hele startede. Ja. Og det er også her, at det hele slutter. Det er en rigtig, rigtig god tur. Ja. Det kan varmt være, men ja. Og det er ikke sidste gang. Men tak for dengang. Thank you. Det var sidste måltid mad her på Broadway. Jamen, planen er en smøg nu, ja. Og så er det direkte i en taxa, og så er det Kennedy Airport. Det bliver skidegodt. Kennedy Airport, sidste røgpind. Så står den på 8 timers lufttortur. Og det bliver til plade. Vi bliver sgu